Kender du til Scope 3-kravene fra din samarbejdspartner? Er du SMV, så kender du til ESG-registrering som krav fra din kunde. Måske er du forvirret. Måske synes du, det er svært at komme i gang. Jeg hedder Bente Kærgaard, underviser hos Lønmark med fokus på bæredygtighed. Jeg kan tilbyde dig et gratis og uforpligtende møde, hvor vi fælles går igennem, hvad giver mening at starte med, så du trygt kommer i gang med den grønne omstilling. Tag fat i mig, så finder vi sammen vejen. Jeg glæder mig til at hjælpe dig.